Hej og god formiddag. Så er vi klar igen til en online træning, og vi starter lige om et minut. Jeg håber, at I kan høre mig, og der er noget på. Nu vil vi se, om jeg kan se noget. Ja, der var i hvert fald et par stykker, kan jeg se. Dejligt. Og jeg satser på, at lyden er okay. Jeg har lige lyttet selv. Ellers må I skrue op eller skrue ned, eller ja, det finder vi ud af. Men dejligt. 3 stykker. Vi giver den lige et par sekunder mere. Nå, men mens vi venter på, at de andre de kommer ind, så håber jeg, at I har haft en rigtig dejlig jul, og har nydt det og fået slappet af, og er klar igen til lige om et øjeblik at skulle træne. Og det er cirka 30 minutter, måske 35. Vi starter med lidt opvarmning, og så er der 3 øvelser for ben, 3 øvelser for mave og ryg, og så er der 3 øvelser til sidst med noget afslutning, og det er så programmet. Okay? Men hvis I kommer op og står, så starter jeg for uret, og så går vi simpelthen bare i gang. Og vi er i gang. Vi starter med at løbe og bokse, som vi plejer, og vi starter. Værsgo. Så I bokser bare her. Hurtigt tempo. Boks, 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 boks. Og stop. Så laver jeg små bitte squats her. Bitte små. Ikke for langt ned. Husk maven er spændt op, ryg er ret. Og så det nu. Og 5, 4, 3, 2, 1. Godt. Så kommer vi op og bokser igen. Og vi kører her. Allerede. Gå, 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 gå. Boks, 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 boks. Små hurtige. Fortsæt. Lidt endnu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og stop. Lidt ud i bredstående. Vi skal plukke æbler. Så det vil sige, strækker og rækker langt op her. Op her. Og så skal vi langt ned i kurven og lægge æbler her. Og vi kører op. Op. Ned. Stræk højt op. Langt ned. Op. Fortsæt. Og sidste. Og stop. Og vi bokser. Værsgo. Sæt i gang.
Gå, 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 gå. Ja, jeg fortsætter lidt nu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og stop. Okay, vi er stadig ude i bredstående. Vi tager vores vindmøller her. Men bare kigge ned, så vi får en hurtig rotation her, uden at blive svimmel. Så små hurtigt, husk at bøje knæene, ryggen er ret. Fire, 3, 2, 1, og stop. Og vi kommer op igen. Vi bokser, og værsgo. Vi kører. Gå, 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 gå. Små hurtige fødder. Husk at få armene med. Maven er stadig spændt op. Og lidt endnu. Og 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, og stop. Okay, så stiller I jer med armene ud til siden her. Så løfter I benene op, samtidig med, at albuen går ned til knæet. Så kører jeg her. Maven er stadig spændt op, ryggen er ret. Let's go. Så her. Så det er sådan knæene ud til siden. Husk at holde opspændet maven. Ryk ned. Løft op. Så godt I kan. Fortsæt lidt endnu. Og 4, 3, 2, 1, og stop. Så har vi sidste løb tilbage, og et fejlsving, og så stopper opvarmningen. Så har vi igen gas her til sidst. Gå, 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 gå. Hold den, hold den. Lidt endnu. Lidt mere. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, og stop. Sidst er vores fejlsving. Husk, forlæns, helt ned, og så med op hele vejen baglæns, og igen forlæns. Vi kører. Husk bare benene, store cirkler, helt ned rør, og ned. Store cirkler. Og 2 til. Ned. Og ned. Og gå. Ja, super godt. Okay. Super godt. Jeg håber, I fik varme en lille smule. Og nu skal vi i gang med vores styrke. Og som sagt, så er der 3 øvelser for ben. Og ja, vi kører 45 sekunder. Og så 3 øvelser. 3 runder. Okay? Men kom op og stå. Den første er en squat. Jeg viser den lige inden vi starter.
Den første er en squat. Ned til siden her, samle op. Ud til modsat side. Okay? Yes, let's go. I starter bare. Så kører ned. Og I kører bare i eget tempo. Husk maven at spænde op. Ryggen er ret. I bestemmer selv, hvor langt det går ned, og hvor bred jeres squat er. Husk at holde opspændet. Og stop. Næste er lunge, hvor man går lige frem. Samler op, skifter, lige frem. Yes, værsgo. Find et sted at fokusere på. Maven er spændt op, ryggen er ret. Prøv at komme godt ned. Uden at banke knæet ned i jorden. Lidt endnu. 10 sekunder. Og stop. Næste er ud en squat. Vi kommer ned, løfter hælene op, ned og op. Yes, vi kører. Ned her. Løfter hælene op, ned på flad og op. Husk maven er spændt op, ryggen er ret. Find et fokuspunkt. Ja, det er godt. Fortsæt 10 sekunder. Og stop. Okay. Det var første runde med vores ben. Vi kører en runde. Vi er klar til at starte. Lige et øjeblik. Og værsgo. Så det var den ud her. Samle ind. Ud. Hvis man gerne vil lave det lidt hårdere, så strækker man armene op over hovedet her. Så bliver den lidt mere udfordrende. Så straks som muligt. Og ellers kører I bare her. Eller armene i siden her. Det er op til jer. Jeg har lidt tusser i halsen i dag, det beklager. Og sæt. Og sidste. Og stop. Så er det vores lunge. Frem og tilbage. Kommer her, værsgo. Så frem, tilbage. Skifter hele tiden. Maven er spændt op, ryggen er ret. Alternativ er, at man tager et ben ad gangen, og så bliver stående ude. Sige tilbage. Husk opspændet. Og stop. Ud vores bredstående squat. Ned og op på hæl. Yes, vi kører. Så ned. Op på hæl. Helt op hver gang. Prøv at komme så højt op på tæer som muligt.
Fortsæt. Hold afspændet. Lige det sidste. 10 tilbage. Og stop. Okay, det var anden runde. Tredje runde. Fem sekunder, så er vi klar igen. Yes, vi kører. Ud i en bred squat. Samle op. Hold afspændet. Husk eventuelt armene her. Gerne så oprejst som muligt, så vi arbejder rigtig meget med benene. 10 tilbage. Og lige den sidste. Lunge fremad. Yes. Værsgo. Det samme med lunge. Kan man også sætte armene på her, hvis man vil gøre det lidt mere udfordrende. Men husk at holde opspændet, så I ikke kommer til at svare sådan der, men bare lige oprejst. Ja, lidt endnu 15 sekunder. Kan jeg mærke lovbasserne lidt nu? Og lige det sidste. Og stop. Ud i bredstående. Ned. Op på tær. Igen her. Hvis man vil være lidt mere udfordrende. Armene op. Hold jeres opspænd. Spænd godt op. 20 tilbage. Kom så. Lige det sidste. Hold afspænd, hold afspænd. Og lige lidt her. 5 sekunder. Og stop. Okay. Det var vores øvelser for ben. Og nu skal I tage jeres måtte, så vi skal lave nogle øvelser for mave og ryg. Tag lige en så vand, hvis I har noget. Finder vi lige en måtte her. Så vipper jeg jer lige en lille smule ned her. Sådan. Okay. Nå, men vi har 3 mave-ryg øvelser, vi skal igennem. 45 sekunder, 3 øvelser, 3 runder. Den første er søstjerne, den kender I. Så I ligger på ryggen. Så husk, når I ligger her, vi ikke startet nu, at benene og armene er godt spredt ud til siden. Og så prøver de at mødes. Og vi starter om 2 sekunder. Og værsgo, så op her. Så prøv at løfte både overkrop og ben.
alternativ er, at man bøjer benet lidt her. Og sidste alternativ er, at man ligger og laver den her. Så hvis du trækker for meget ned i lænden, så er det den her, man vælger. Okay. Fortsæt. Husk at holde hagen inden, så ikke får et stræk hen over halsen. Og tid. I vender rundt. Vi kører Superman. Det vil sige armene lige ud foran jer. Her. Løft arme og ben op. Der. Og ned igen. Og I kører. Alternativ er overkrop. Underkrop. Tommelfingrene peger opad. Løft så højt op i kæld. Fortsæt lidt endnu. 10 sekunder. Og stop. I vender rundt. Gør klar til krabbe. Som i dag er den her, hvor vi rækker op, kommer herop. Ned igen, skifter arm. Rækker op. Okay, så lige ned og rør. Op igen. Løft hoften højt op. Mærk, hvordan I bruger ballerne baglovene til at skubbe jer op. Maven er stadig spændt op. Stræk højt op mod loftet, men uden at gå i brug. Ja, det er næsten. Og stop. Okay, det var første runde. Klar til anden runde. Søstjerne om 5 sekunder. Okay. Og vi er i gang. Værsgo. Husk alternativet er at bøje knæet her. Fortsæt. Godt ud. Kom skråt over. Oprør. Og tid. Vend rundt. Superman. Superwoman. Ned og læg tommelfingrene peger opad. Og vi er i gang. Husk alternativ. Overkrop. Underkrop. Fortsæt. Ti tilbage. Og stop. Vend rundt. Krabbe. Ja, vi er i gang. Så løft herop. Op. Ræk op. Lige ned og rør. Boing. Husk stadig jeres opspænd.
i maven. Pres op. Mærk ballens aktivitet. Langt op. Oprør himlen. Fortsæt lidt endnu. Og tid. Okay. 3 runde. 10 sekunder, så er vi klar. Ja, så bare læg jer til rette. Og værsgo. Den her har I prøvet så mange gange før. I er eksperter. Kom så. Op. Husk at holde hagen inde. Så I ikke trækker med halsen i stedet for at løfte med maven. Alternativ. Bøj knæene her. Og stop. Men rundt. Klar til Superman. Sidste. Og så løft højt op. Armene så straks som muligt foran jer. Tommelpinden og fingrene peger opad. Lige det sidste. Kom så. Og stop. Sidste krabbe. Så er klar. Værsgo. Sætter selv tempoet her. Hvis man har mere puls på, så sætter man tempoet op. Men husk at holde os opspændt og gøre det ordentligt. Op. Stræk. Super. Fortsæt lidt endnu. Lige det sidste. Op. Og stop. Yes. Super. Det var mave, ryg og lidt baller. Og I kan lige tage en tår vand, hvis I har brug for det. Bare bliv på måtten. Vores afslutning er nemlig vores mountain climber, og så 2 gange sideplanke. Okay? Så der er 2 varianter. Jeg skal lige have måtten rykket lidt op. Men jeg viser lige den første, og så er vi klar om 10 sekunder. Kom om i plankeposition. Den første er, hvor man står her. Trækker ind her. Det er mountain climber. Og vil man gerne have lidt fart på, så løber man her. Okay? Men husk, maven spændt op, ballerne spændt. Yes, let's go. Så vi kører. Og man kan vælge at køre den lidt skråt. Man kan også trække benene lidt mere lige op. Knæene op, så højt op som muligt. Eller løb her. Eller skift lidt indimellem. Bare hold jeres opspændt, maven er spændt op. Ja, fortsæt lidt endnu. Leg lidt med tempoet.
Hold spændingen, kom så. Fortsæt, fortsæt, fortsæt. Spænd, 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 spænd. Og stop. Godt. Jeg pauser lige et øjeblik. Fordi sideplanke. Vi ved det øverste ben forrest, eller lige om på hinanden. Her. Skulderen. I baglommen. Og så løfter vi op. Alternativ er nederste ben bøjet. Og i dag der har vi dybt med på. Så det siger, vi løfter op. Og vi er i gang. Så lige op her. Ned. Så bare små vip. Sørg for at være åben hen over brystet her. Alternativ er, at man bare står i almindelig planke. Har man noget med skulderen, så tager man en almindelig planke. Okay, fortsæt. Lidt endnu. Ja, der næsten. Hold op spændet. Og stop. Vend rundt på næste side. Er I med derude? Læg jer i position. Albuen under skulderen. Vi går op, værsgo. Ned dyb, lige op. Husk at være åben her. Alternativ her, eller bøj her. Man kan også køre den med knæet bøjet. Kan man sagtens køre med buk her. Ja, vi har 15 tilbage. Den er lidt hård i dag, og lidt lang. Men I kan klare det. 5 sekunder. Og stop. Stop, stop, stop. Okay. Det var første runde af vores planke. Vi er klar igen. Lige om et øjeblik. 10 sekunder. Jeg tror lige, jeg skal smide noget tøj. Skønt at få varmen. Okay, vi er klar om 5. Gør klar til løb. Og værsgo, vi kører her. Husk, hold maven spændt, balladen spændte. I går eller løber her. Alternativet er, at man tager planken almindeligt på albuer. Det er lidt svært at løbe. Men ellers så holder I fast her. Hold den, hold. Hold opspændet mere. Fortsæt. Husk leg med tempoet. Og stop. Sideplanke. Gør jeg klar. Skuldrene i baglommen. I løfter op. Vælg selv, om I står her. Eller lige kører lidt dyb. Kør det bare indimellem. Alternativ her. Her. Og igen har man problemer med skulderen. Så laver man planke. Kom så. Lige det sidste. Og stop. Modsat side. Gør jeg klar. Husk at mærke efter. Og vi er i gang. Op. Der går nok plads der. Lidt så. Her. Eventuelt dyb på her. Eller bare stå.
maven, ballerne. Alternativ her. Dyp her også. Der er 15 sekunder. Kom så. Hold den. Vi kan gøre det. Lige det sidste. Og 5, 4, 3, 2, 1. Og stop. Ja. Så er vi der næsten. Vi har en runde tilbage. Så skal vi se her. Super. Er vi klar om 10 sekunder, sidste runde? Gør jeg klar til løb? Yes, vi kører her. Sidste 45 her. Hold den, husk at spænde op i maven. Husk, hold her. Vi arbejder mod tyngdekraften. Inden voldene presser på indefra, vil gerne ned. Hold den tilbage. Gå. Vi er der næsten. Lige det sidste. Kom så. Og stop. Ja, super. Så er det vores sidste sideplanke. Så den her side gør jeg klar. Værsgo. Vi kører. Op her. Hold her. Eller dyp på her. Maven sætter op. Skuldrene i baglommen. Kom så. Vi har lige det sidste. 15 sekunder. Hold den. Kom så 10. Og 5, 4, 3, 2, 1. Og stop. Sidste planke. Den rundt gør jeg klar. Værsgo. Aller sidste her. Eventuelt lidt dip her. Alternativ, husk. Knæet her. Kan man sagtens dyppe. Ellers bare hold den. 20 tilbage. Kom så. Ja, det er næsten. Kom så. Den. 10. Kom så. Og 5, 4, 3, 2, 1. Og slut. Yes, man, vi klarer det. Godt arbejdet. Dejligt, at I var med. Ja, det var det, og jer, der ser den senere, god fornøjelse. Og så håber jeg bare, at I har en fantastisk dag, og I får et forrygende nytår. Og så ses vi jo nogle af jer allerede på mandag den 3. Så send lige gerne et par kommentarer om, hvordan det var, og hvem der var med, så jeg ved lidt, hvad der sker. Men ellers så have en dejlig dag. Vi ses. Hej hej!